Det kan være faktisk. Skal vi prøve, hvor du siger hej? Du siger velkommen. Åh nej, jeg har ikke hele skimen. Hej og velkommen, sølvfad inkluderet. Okay, det er ikke så godt det der. Hej sammen og hjertelig velkommen til One Take Gear. Programmet, hvor vi har 25 minutter til at bringe jer en masse nyheder på et fad. Lavet af guld. Ja. Sølvfad. Yes. Inkluderet. Ja. Der er nyheder? Nej, inkluderet. Ej. Men der er nyheder inkluderet den her gang. Mm. Op til flere, faktisk. Ja, og kolde drikkevarer fra Ryugu. Det skal være. Tak til Ryugu. Hashtag sponsor. Jeg drikker kaffe, så den er ikke så kold. Jeg vil sige, at de ikke betaler os for at sige tak til dem, men... Jeg sætter pris på. Det kan man da godt sætte. Jeg er glad for faktisk. Vi har ikke fået penge. Jeg er glad for faktisk. Nogle gange synes jeg, at man skal sige tak. Ja. Uanset, man får man kan jo faktisk have siddet, at de giver os en krone ved at give os en af de her doser. Det er jo rigtigt nok. Der er pant på. Der er jo pant på det. Ja, men lad os snakke om det, det skal handle om. For det skal ikke handle om pants. Det skal ikke handle om drikkevarer for World Unibrew. Det skal handle om gear-nyheder. Korrekt. Den første nyhed, den kommer lidt lokalt fra. Uha. Det er omkring smarte højtalere. Og der er en dansk vinkel, det. Ja. Det er det. Undskyld mig. Nyheden er gået ud på, at der er de her smarte højtalere. Og de lytter jo hele tiden til, hvad der man siger, for at høre efter, Dok, hvad du tilstår ikke til en eller anden forbrydelse. Det er sådan noget, de lytter efter. Og så de kan sælge dig reklamer og sådan noget. Ej, nogle gange gør de også for at hjælpe dig. Men de lytter, det gør de. Ja. De siger, de lytter efter, når man siger sådan et nøgleord, men det gør de jo meget ikke altid. Hvis du nu godt kunne tænke dig at have en smart højtaler, hvor den så kun kan høre noget, når du vil have, den skal høre noget, så er der Project Alias. Ja. Og her er der faktisk sådan lidt en smart feature, fordi at så kan du lave navnet om på den, så du kan have lige det navn eller lyd, eller frase, som du vil have. Så i stedet for skal jeg sige Alexa, så kan du sige Anders. Eller du kan sige hvilket som helst andet navn, som du gerne vil have. Det synes jeg er ret smart. Det er ret smart. Men det, der ligesom sådan er på privatlivsfinden, det er, at når den sidder oven på højtaleren, så afspiller den sådan en hvid støj ned i mikrofonen, så at smarthøjtaleren intet kan høre, indtil at du siger det kodeord, som Alias så ligesom opfanger. Så kan man sige, og så stopper den det hvide støj og siger, okay Google. Og så lytter den. Nu lytter så, Google så, med nu. Og så lytter højtaleren derefter ligesom til din kommando. Jeg kan også lige sætte min telefon på gulvet, så kan både Apple og Google høre, hvad vi snakker om lige nu. Hey Siri. Jeg har faktisk slået det fra, fandt jeg ud af. Jeg skal lige sætte det op igen. Og det er også på dansk, så det, der er meget vejen. Oh. Så det kan faktisk godt være, at jeg kan lige tænde for den. Ja. Ja, det er lidt svært. Okay Google. Så skal jeg sætte den på vejen. Ja, kan man gøre. Ja. Men hvordan får den strøm, den der bandit? Vi har med en strømkabel. Nå, men ja, det, så skal man, altså skal der gå to. Er det virkelig smart, du skal have to strømkabler til? Det virker til gengæld lidt bøvlet, men ja. Det, jeg synes, det er en meget sjov lille idé. Altså. Det er en lille sjov idé. Og så er det dansk, som jeg må hellere støtte op om. Ja. Så kan man sige, så lytter, den, det, så lytter fede, den så efter hele tiden. Det fede er så, ja, det er så også det. Men du ved, hvis den så ikke er forbundet til noget. Ja. Hvis den ikke er på... Når selv den, når den lille ikke er på nettet, så kan man sige, så kan ikke have de slader. Men jeg kan ikke rigtig se, fordi på de billeder, de viser, der ser det ikke ud som, der er noget kabel, der kører op til den. Det kan godt være, det bare er de er gode til at skjule det. Okay, det er der så gengæld der. Det er lidt, okay, det er svært at sige. Ja, men det er lidt specielt. Og så er der også, de viser også en af, hvor der du kan få sådan... hvad hedder det? Svampe til at gro på den. Det lyder lidt ulækkert, synes jeg. Er det ikke, er det bare heller ikke så sikkert? Vil man godt have ting, der gror sådan lige op ad en til elektronik? Men en anden fede ting af den, det er også, at de har gjort det sådan til et open source projekt. Ja. Så hvis du gerne bare selv vil bygge den, og selv vil kunne gennemgå al koden for at være sikker på, at der ikke sker noget fisket, så kan du også gøre det. Hmm. Så ja. Ja. Der er en build guide på Instructables og kildekode på GitHub. Der er en lille sjov nyhed, men jeg synes, den er sgu ikke særlig pæn. Den er god til at få en ellers pæn, nogenlunde pæn højtaler, som den der Google Home. Du er bare selv designet en nyt udgave. Jamen skulle det bare være sådan en lille... Men det, ser bare, det, ligner, bare, det ligner nærmest en ølgrus nu, hvor der bare sådan vælter skum ud over. Ja, lidt. På den måde. Hvad kan man sige? Ja, den er en lidt speciel nyhed. Der er selvfølgelig også en grænse for, hvor lille du gør den, fordi et Raspberry Pi skal kunne være ind i. Ja, det er også det. Til gengæld er det meget imponerende, at den passer både til en Google Home og til sådan en Alexa. Jeg ved ikke, det er den samme størrelse helt præcis, men jeg ved, det måske er to forskellige modeller. Det er et godt spørgsmål. Så i stedet for at sige, okay Google, what time is it? Så siger du, hey Alias, what time is it? Hmm. Lad os rykke videre til en anden nyhed, hvor der også er to danske vinkler. Det er helt vildt. Faktisk, og det er lidt to nyheder i en. Det kan man sige. Vi starter med den første del af nyheden. Det er
en iOS-nyhed. Yay. Fordi at der var de her Apple Maps, som ikke havde så god en start. Folk kan godt lide at svine på, men jeg synes faktisk, det er fint. Altså, i starten, da jeg brugte det, der oplevede jeg flere gange, at den fik mig til at køre forkert. Jeg har ikke noget kørekort, så det jeg kører ikke så tit, så den del kan jeg ikke tale om. Men det, der har stoppet mig for at bruge Apple Maps, har været, at der indtil videre ikke har været nogen offentlig transport. Offentlig transport, ikke i Danmark, vil jeg mærke, men det er der så kommet nu. Ja! Så det er helt vildt, så nu bruger den samme information som rejseplan og sådan noget. Så det, hvis det er det, der holder dig tilbage for at bruge Apple Maps. Jeg giver det lige en chance, så prøver jeg at bruge den app til at navigere rundt for tiden, bare lige for at se, om det nu er bedre. Men det er også det samme, det man også kunne med Google Maps. I et stykke tid. Altså den plukker også bare ind til rejseplanen og får den samme information. Så det sparer mig. Så det er jo fedt, hvis man kan nøjes med at bruge én navigationsapp. Så du ikke kun, så når du skal tage toget, så skal du bruge en anden en eller et eller andet. Så ja. Så det er hygge. Og så nu fik jeg nævnt Google Maps, for der er faktisk også en lille nyhed. Ja. Det der du har fået en forbedring ved Apple Maps. Det er helt vildt. Jeg har fået en forbedring ved Google Maps. Jeg plejer også at bruge Google Maps. Det kan være, at jeg går tilbage til det igen. Det er fordi, normalt, hvis jeg skal køre ture og sådan noget, så plejer jeg at foretrække at bruge den app, der hedder Waze, W-A-Z-E. Fordi at en af de fordele ved den, det er, at den kan fortælle dig, hvor hurtigt du må køre i det sted. Mm-hmm. Og det kan jeg bare godt lide at have. Det er meget smart. Og den fortæller dig også hele tiden, hvor hurtigt du kører på det tidspunkt. Ja, hvor præcis er sådan noget egentlig? Det er ret præcist. Det er nærmest mere præcis end dit speedometer. Afhænger det ikke af telefonen også og sådan noget? Jo, sikkert, men du ved, det er jo baseret på GPS, det er ret præcist. Ja, okay. Færdig. Anywho. Nyheden er jo så ligesom nu, at Google Maps nu også inkluderer hastighedsgrænser. Så den fortæller dig, når du går for sagt. Og det er fedt. Ja. Og det er sjovt, det ikke er, fordi det er faktisk ikke en synderlig. Altså, man kan sige, i gamle dage, da der var de der dedikerede GPS'er, så var det, der var det okay. Ja, det var meget standard ting. Så var det meget udbredt, ja. Så det er bare sjovt, at de første er kommet med nu. Ja. Ja, så det er fedt. Det kan man heller gøre på Apple Maps. De startede med at teste den her feature tilbage i 2016. Så det har været i test et stykke tid nu. Hvor de testede det kun i et par områder i San Francisco og Rio de Janeiro. Nå, men nu er det jo så begyndt med at rulle ud først og fremmest i Danmark, USA og England. Af alle steder i verden. Så det er meget sjovt, ja. Der så er kun os og USA og England. Det plejer at være helt omvendt. Men det kan også være, ikke, om der bare er nogle faktorer, som man ikke tænker over, om vi bare har et eller andet trafiksystem, som bare er nemmere at få til at spille sammen med Google Maps. Ligesom også grunden til, så hvorfor vælger de at teste i Rio de Janeiro? Måske har de også et eller andet, hvad ved jeg. Det skulle også være kommet til CarPlay. Fedt. Ja, det er også det, hvad hedder det, ja, Google Maps var også lidt lang tid. Jeg tror faktisk, det var Apple, der gjorde, at de ikke kunne komme til CarPlay. Men nu virker det også der. Så det er fedt. Det er fedt, hvis man har sådan en bil. Det er sgu meget smart. Har jeg ikke prøvet at bruge Android, hvad hedder det? Android Go? Android Car? Android Car. Android Auto, tror jeg det hedder. Ja, det er det, ja. Det er sådan lidt det tilsvarende, men ja. Sidespor. 17 minutter tilbage. Og denne gang med ude, der rent faktisk er inde i billedet. Igen. Tak, Philip. Ej, du kan ikke blive ved med at snakke om det. Nu er det 3 år siden. Det kan jeg sagtens. Jeg har snakket om det rigtig lang tid. Ja, men apropos ting, som man kan ikke snakke om. Eller? Det bliver ikke så god en segue, det der. Spotify er kommet med en ny feature, der nu lader dig parkere de kunstnere, som du ikke gider høre på deres mobilapp. Det er smart. Så hvis der er nogen, du bare fucking hader, så kan du sige, jeg vil aldrig nogensinde høre den. Så hvis du for eksempel abonnerer, de har jo de her playlister, som de selv curater. Så kan man sige, hvis der er nogen, hvis nu bare hader Taylor Swift. Ja, og det er ikke helt løgn. Ja, så abonnerer jeg på en eller anden playlist, der hedder De sange, vi hører lige nu. Udrupstegn. Og så er der måske en masse Taylor Swift på den der, men så fordi jeg har blokeret hende, så vil hun så ikke, hun vil ikke dukke op på min version af det. Så er det som om hun er død for dig. Hun er bare helt død for mig. Så, så ja, yes. Breaking news. Daniel har dræbt Taylor Swift. Nu gør, ej, Google lytter efter over Apple. Det er bare en joke. Ja, så det det bliver vores kickbait overskrift den her gang. så det der er nyhed. Ja. Det for mig følger næste, det ville være smart, hvis man kunne gøre det omvendt, så man kunne sådan whiteliste en holdfuld kunstnere, fordi der er, altså musikken, den mængde musik, jeg hader, er så meget større end den mængde musik, jeg godt kan lide. Men det er faktisk en ting, som Google Play Music har gjort rigtig godt, fordi der er så mange af de der, hvor man sådan hører tilfældige sange. Der synes jeg virkelig, at når jeg faktisk ligesom sagt, det er den her slags musik, jeg gerne vil høre, der har jeg har aldrig oplevet, hvor det er, det bare er stukket af, og så hørt en eller anden, der helt forfærdeligt. Jeg vil faktisk sige, at Spotify har også blevet bedre til det der med, at de lytter også efter, hvad man laver og holder øje med en og sådan noget. Men det der med, når de, så for eksempel, hvis du hører en playlist færdig,
så fyrer den nogle sange på, som den synes minder om, eller som andre folk, og der hører det også hører og ting og sager. Og det synes jeg faktisk, den gør meget godt. Og jeg har da blevet introduceret til noget nyt musik, som jeg ellers ikke har hørt. Så. Ja. Så der er en fordel ved, at de altid lytter. Ja. Oh, ja. Så det, ja, det er nyhed. Det er hygge. Lad os gå videre til næste nyhed. Noget med biler. Ja, lad os gøre det. Jeg sad faktisk og hoppede rundt i det. Mit øje gik ned på en helt anden nyhed. Eller noget. Jeg er lidt træt. Jeg kommer op i at tage præcis den rækkefølge, vi har skrevet med. Så ja. Det, jamen, det er også, der gør det. Fordi det er stadig lidt med en dansk vinkel, kinda. Uha. Fordi at, der er jo ikke nogen, der er ikke nogen hemmelighed, at jeg er personligt ret glad for Tesla. Mm-hmm. Og nu kommer Teslas Model 3 til Danmark! Wow! Eller Europa for... Eller EU. Jeg vidste faktisk ikke, at den ikke var der endnu. Men... De har endelig fået godkendt deres sidste godkendelsesting for ligesom at sælge den på det europæiske marked. Og EU-reglerne siger, at når du først har fået godkendt i et EU-land, så må du sælge dem i alle EU-lande. Det er smart. Så mange er det kun Norge og Schweiz og de andre. Der er fandme mange i Norge. Ja, det er det. Men det er lige før. Kunne man få dem i Norge allerede? Fordi de er rigtig glade for dem. Det kan være, de prioriterer det i forhold til over EU måske. Eller, ja. Men de er jo stadig... Altså... Hvis en af jer, der sidder derude og har rigtig mange penge og tænker, ham der er Lennart, han skal da have en Tesla, så siger jeg bare til. Jeg tror, det skal egentlig være en fra Tesla, hvis du lige frem skal. Ja, det ville være en seriøs sugar daddy / sugar mom. Skal vi ringe til Elon? Ja. Okay, Elon! Hvis der er nogen af jer, der kender Elon. Hey Elon! Eller du ved, hvad man skal trække på influencer-strategien. Hey Elon, jeg har det her tv-program. Der er sygt mange, der ser det. Hey, man. Kan du ikke lige give mig en Tesla? Giver du lige en Tesla? Hvis han har råd til at sende mig i rummet, så han skal også råd til Elon. Det var den gamle model, jo. Nej, var det ikke den der... Jeg er ret sikker på, at det var den gamle model. Jeg tror, det er den nye Tesla. Jeg troede også først, det var den nye, men det var åbenbart ikke den. Jeg er ret sikker på, det var Tesla. De laver sådan en sportsvogn. Ja, Tesla Roadster. Ja, der er den originale, den som er deres allerførste bil. Jo. Oh. Og så er der den nye, de hedder begge to det samme. Jamen, det de, jo, men de, jeg troede, jeg var ret sikker på, det var den nye, de sendte i rummet. Space. Nu går vi lige på tidsspor igen. Ja. Og det synes jeg er okay. Hørte du rygterne om, at de sendte jo den her bil i rummet, og så sidder der sådan en formentlig en dukke inde i, men det ved vi jo ikke. Det ved vi jo ikke. Hvad nu hvis det er et lig? Eller hvad hvis det var en rigtig person, de har sat op i rummet? Ja. Jeg tror godt, at Elon Musk kunne være typen, der kunne gøre det. Okay, jeg er ikke så god til at kende, så det er lidt svært at sige, om det nu er. Det er noget med, at man skal se på... Den har en stor skærm. Føles den, er det nyt? Man skal se det på forlygterne. Det kan man lige præcis ikke se på den her video. Hvad på den her? Fordi prøv at se her. De er sådan meget tynde okay, og spidse. Så tror jeg faktisk ikke, det er den. Og så bare kig på den der. Ja. Ja, så er det sgu nok ikke det. Så er det nok den gamle. Okay. Ja, der fik vi godt nok også snakket meget om. Men ja, er den nye hoveden cabriolet? Måske man også få den sådan. Men den er da meget pæn. Jeg tror ikke, at den er hoved. Åh, oh, ja. Det skal han. Oh shit. Så må man skære taget af selv. Ja. Men Model 3 kommer til Europa, så det er jo... Ja. Model 3, deres budget-friendly bil, kommer til Danmark. Er det den billigste Tesla? Ja. Bevares. Den sætter jeg ved. Den jeg vil egentlig hellere have en Speedster eller en Roadster, eller hvad den hedder. Jeg Roadster ved jeg meget. Men den er nok ikke helt billig. Jeg sagde, fordi at det er ligesom en fucking rutsjebane at køre i den. Det har man bare sådan. Øj, det er godt. Crazy. Nå, nu skal vi lige en lille kort nyhed. Ja. Ja, det tager vi tænker. Det er en meget tør nyhed, det her. Så derfor så tager vi bare det kort. Google Chrome kommer potentielt til at delvist eller helt blokere for adblockers. Mhm. Eller i hvert fald der er noget af det, sådan nogle forslag til nogle nye ændringer til browseren, der kan betyde, at det fucker det op for adblockers. Det fucker for nogle af de... Der er helt kort. Jeg har ikke nogen koder. Så synes du, det er fedt eller skidt? Jeg synes, det er udmærket. Fordi det... Så kan vi ikke være uenige. Hvad for noget? Jeg synes, det er mega fedt. Nå, på den måde. Når du ville have, at vi skulle være uenige. Ja. Jeg er lidt håbet på, at vi går lidt uenige. Jeg synes, adblocking er forkert. Jeg synes, det er en anden ting. Jeg bruger ikke adblocker, men jeg bruger noget til sådan at blokere for nogle andre ting. Hvad hedder det? Ja, sådan scripts og... Anti-tracking og så videre. Det synes jeg også. Jeg blokerer ikke selve reklamerne. Men så det synes jeg... Ja, så det er fedt nok, de gør det her. Til gengæld så er en del af det også, at de siger for eksempel Adblock Plus, som er den mest udbredte adblocker. I skal endelig lade være med at bruge den. I hvert fald ikke på Pixel TV.
den vil formentlig ikke blive påvirket af den her ændring. Så det er også, det måske kan det være, at de bare lige skal tilpasse det. Det kunne være meget fedt, hvis Google lige groede nogle nosser og så tænkte, tog den stance. Men jeg ved ikke, hvor stort... Fordi der er virkelig mange, der bruger adblocker. Så der er nok mange, der bare vil lave en mod til Chrome. Hvor jamen det er også, men jeg tænker også, at måske ville få folk til at bruge andet end Chrome. Mm. Men, lad os gå videre til en anden kort nyhed. Der er nok nogen, der vil få en lille smule déjà vu, når vi snakker om Netflix, der kan miste brugere. Ja. Det er nu kommet en anden ny frem, hvor det er, at hvis det er, at de vil tilføje reklamer, så kan de miste 57% af deres brugerbase. Og det er jo rimelig hæftigt. Det er mange. Det er så modsat den sidste gang, det var den undersøgelse i USA. Nu er det en undersøgelse i Storbritannien. Det Forenede Kongerige. Ja, der siger, ja, hvis de så tilføjer reklamer på, til de betalende kunder, det kan jeg så godt forstå, at folk de hopper fra der. Altså, der findes også en anden Hulu, er betalt med reklamer. Plejer det ikke at være gratis? Men det har været gratis, men det er været lang tid siden. Ja, okay. Det kan du ikke mere. So sad. Ja, jeg ved ikke, jeg synes også, det er også, når man er blevet vant til det. Ellers så skulle det være betydeligt. Enten så skulle det være helt gratis, med en ordentlig spandfuld reklamer. Eller væsentligt billigere end den anden. Det var billigere. Nå, nu tænker jeg på Netflix, hvis de skulle gøre det. Ja, det var billigere end Netflix. Nå, okay, ja. Ja, det er også det, men det er mere, ja, hvis de... Det er også du, det, kunne også, du kunne betale $8 for den reklamebetalte udgave, eller $12 uden reklamer. Det er da også spring. Koster Netflix ikke kun $10? I USA? Nej, det er nærmere sådan 12-13, hvis du skal have 4K nu. 4K det er sådan super abonnement. I Danmark er det i hvert fald betydeligt meget dyrere, hvis du skal have det i 4K. Det er det der også. Det er 120 kroner eller sådan noget. Jamen, det er ikke modsat 100, er det ikke modsat 90 eller et eller andet? Er det ikke 150? Nej, nu snakker jeg. Den basis, hvor du ikke får HD, koster $9 nu. Altså stedet $9. Du sagde faktisk noget forkert sidste gang, da du sagde noget om det der med stigning af priser. Hvad gjorde jeg? Du sagde, at prisen kun stiger med $1, men det er kun for den der basis. For de andre stiger det med $2. Det er så endnu mere stramt. fordi normalt koster det $11, nu koster det $13. Og så der med 4K er gået op til $16. Ja, så har jeg jo endnu mindre lyst til at købe den der dyre pakke for at få... Ja, det er så irriterende, man har sidder derhjemme med et super fancy tv, og så kan man ikke se Netflix i 4K. Jeg har købt den dyre pakke. Altså kan man være mange, der splicer om den. Men ja. Altså... Men jo, fordelen ved den dyre pakke... Fordelen ved den... Copy strike! Fordelen ved den dyre pakke, det er også, at du kan være fire, der ser på samme tid. Det er det, ja. Så man kan jo sådan set splice four ways. Altså inden for en husholdning. Det er klart. Skal vi... Ja, man kan også... Skal vi... Ja. Vi bor jo sammen. Det gør vi jo. Der er jo ikke nogen andre, der ved. Vi bor lige her. Nej. Vi bor alle sammen, alle på Pixel TV. Man har ikke tid til andet end... vi bor her, under bordet. Okay. Ja, tak. Lad os gå videre til næsten, det hedder. Fordi at der er jo en hemmelig feature af de her iPhones, hvis man bukker rigtig hårdt... Ja, så kan de godt holde til det. Nej, det tror jeg, det er bedre, hvis man går over til Xiaomi, der har lavet en foldbar telefon. Ja, det er faktisk en prototype, så det er sådan set ikke et endeligt produkt. Ikke noget. Det snakker vi også om sidst. Der findes jo en rigtig telefon i den rigtige verden, som man godt kan købe. Som er der findes rigtig to. Men nu der... Ja, okay. Samsung sælger ikke ud endnu. Jamen, jeg er ikke sikker på, om der findes mere end én telefon. Der findes minimum en, minimum en, man kan købe. Der er en, man kan købe. Og så er der to på vej nu. Ja, og nu kommer der for endnu et semi-mainstream firma, så det er så kinesiske Xiaomi har lavet. Og der er så gang en rigtig demo af en, der står og folder en telefon. Og lidt modsat nogle af de andre, så er det jeg bed mærke i, var nu i stedet for at den sådan folder på midten, så kan man sige, så folder den sådan... Altså sådan kanterne. Det er som en slags brochure på en måde. det er lidt svært at forklare. Men... jeg synes, det er meget sejt. Ja, det er meget sejt, men jeg tænkte, det den folder på den måde, gør egentlig, at man kan folde den helt flat. Modsat hvor de andre, hvor der ville være sådan en lille gap, ligesom den der Microsoft. Vil det ikke være små gaps i siderne så? Det kan faktisk så bliver godt være. Den ser okay flad ud. Det er lidt svært at sige. Men jeg tænkte, det er ligesom med den der, Microsoft Surface. Nej, ikke Surface'en. Surface Book. Ja, Surface Book, som er en lidt en tablet. Den lukker jo ikke helt tæt, når man lukker den. Så jeg tænkte, men den ser nogenlunde flad ud. Ja, den ser ret flad ud. Ja, men det er også... Jeg tager virkelig det der, Samsung startede jo det der Edge design. Ja. Og du kan swipe ind fra siden af. Det har de virkelig taget til det ekstreme her. Det må man sige, ja. Men det er også noget... Ja, det er også noget med det. Ja, det er fedt, der er nogen, der leger med det. Fordi det kan være, det bliver til noget en dag. Det gør det måske, ja. Det tager godt nok lidt... Det er lidt spændende, om det er det værd, hvis ens telefon bliver dobbelt så tyk. Ja. Men så kan du så folde den ud, og så er den tynd, og så er den kæmpe stor. Ja. Jeg hopper lige lidt rundt, og så stresser dit OCD. Fordi at der er en anden mobil, som fungerer også, og det er, at Honor View 20 er blevet sat til salg. Eller den er annonceret og er kommet i handlen. Okay!
Det mest sådan standout feature ved den, det er jo, at den har droppet notchen til fordel for det her pinhole koncept. Altså jeg tror, man kalder den punch out. Ja, det er nok rigtig nok. Hole punch display. ja. Og så er den europæiske pris er på 569 euro. Det er vel meget normalt for sådan en flagskibstelefon, er det ikke? Jo, det virker som en udmærket pris. For mig er det danske. Ja. Det er 4.200. Det ligger jo ret tæt op på OnePlus. Hmm. Det er også omkring 4.000 kroner. Så det kunne jo faktisk godt være et meget godt valg, potentielt. Ja. Så ja. Og den har en virkelig funky bagside. Altså en virkelig funky bagside. Hmm. Lavet på sådan en helt specifik måde, det ser sygt nice ud. Det kunne jeg godt tænke mig at se det i virkeligheden. Bevares. Noget jeg tænkte på egentlig, hvad de der telefoner, hvor de laver, i stedet for at have en notch. Jeg synes, det er lidt grimt med punch-out. Nå, på den måde, jamen, jeg tænkte, hvor fanden gør de her mikrofonen? Sidder den så bare i toppen? Altså, når du taler i den sådan her, tænker jeg, er ikke mikrofonen, hvad hedder det, højtaleren? På den her, telefon i den. Prøv at se her. Der er bare på OnePlus 6T, der er der bare sådan en lille bitte kant. Lille slide op i toppen. Ja, det er der højtaleren sidder. Mm. Og så er mikrofonen sidder selvfølgelig nede i bunden. Det kan godt være. Jeg tænker bare, fordi så fyrer den jo sådan set. Den fyrer ikke direkte ind i lyden, fyrer ikke ind i øret. Den fyrer sådan lidt væk fra det. Gør den ikke? Jo, den fyrer stadig ind i øret. Den sidder sådan lige over skærmen. Nå, okay. Nå, på den måde ja, men det ser bare ikke ud som der er plads til den på den. Nå, den er sgu der. Ja. Ja, okay, men den fyrer ikke stadig en lille smule opad. Det er lidt svært at se. Det er whatever. Det er også en mini ting. Lad os gå videre til en anden nyhed. Jeg tænker faktisk vi tager lige en enkelt nyhed mere før vi går videre til brugeraktivitet. Og det er, at... jeg har faktisk nok glemt noget. Det kommer lige tilbage efter. to-faktor login. Fordi at, det vil jeg gerne lige give en lille reminder om, at I skal bruge. Fordi at der kommer sådan 773 millioner kontis, der kommer ud. Okay. Eller mange af dem, det er e-mails. Der er ikke så mange andre passwords, men stadigvæk. Jamen siger du, har mistet det? Det er sådan en opsamling. Det er sådan the collection nummer 1. Hosa. Og der er ret mange. Der var 773 millioner unikke e-mailadresser og 21 millioner unikke passwords, som du brugte til at logge ind på third-party sites. Og du kan selvfølgelig gå ind og tjekke, om du er blevet hacked ind på Have I Been Pwned. Så kan du gå ind og se efter, om din e-mail har været involveret i nogle af de her leaks. Det er nok meget spørgsmål. Så bare lige det, jeg vil sige. Og så lad os rykke videre til første hardware, hvor vi igen ikke rigtig har noget nyt. Men jeg kan sige, at jeg kommer snart med min anmeldelse af dem her, som er Sennheisers Momentum True Wireless. I sandhed. Jeg får lidt stress over, at de kalder dem True Wireless, og ikke sådan Truly Wireless. Det føles som om, der mangler et eller andet. True Wireless. Ja, men den anmeldelse kommer meget snart, og så lad os gå videre til brugaktivitet. Oui. Fordi at første kommentar kommer fra Frederik FCK.dk1. Må ikke, han er FCK-fan? Ej, jeg tænker Brøndby. Fordi at sidste uge, der kan vi jo starte med en konkurrence, hvor der er, at man skulle ligesom komme med et forslag til en fed gaming-teknologi. Mm-hmm. Og det har vi også. Og det er nu så det, vi har fået svar på nu. Ah, ja, ja. Først og fremmest tak for et godt program. Jeg synes, det kunne være fedt med nogle briller, ligesom 3D-briller, og så kunne du have de der briller på, så du kun du kunne se, hvad der var på din skærm. Jeg tænker, det var smart i et offentligt rum, at alle ikke kunne se, hvad du havde på din skærm, hvis du sad og arbejdede på noget. Jeg tror faktisk, det findes. Det kan man kan faktisk, der er faktisk en måde, hvor du selv kan lave det. Ja, det er ikke det, hvor man tager... Der er sådan et lag i skærmen, sådan polariseringslag, hvor du så kan ligesom tage det ud af skærmen, og så kan du lave det om til putte dem ind i et par solbriller, mm-hmm. og så er det kun dig, der kan se, hvad der er på skærmen. Så ligner det bare sådan hvid ja, lys på skærmen, for folk, der ikke har brillerne på. Det er meget sjovt. Men ikke det, som er en rigtig god idé. Det sjove er faktisk, at der er sådan et generelt tema i alle de forslag, der er kommet, du er sådan... Men det eksisterer allerede. Jamen det er også det er fucking svært. Altså, der er så mange, vi er 7,5 milliarder mennesker. Hvor mange mennesker er vi? Der er mange folk, der får idéer. Ja. Der er mange kinesere. Pumba skriver, at mit største ønske inden for gaming er ikke tech-baseret, men at det er bare et ønske om, at eksklusive titler forsvinder. At jeg for eksempel kan få lov til at spille Red Dead Redemption 2 på PC. Jeg tror ikke, det sker forløbig. Ja. Men det kan være, det bliver bedre med tiden, men... Lad os se. Det kunne være meget fedt, men der er penge i det, så... jeg tror også måske, man skal også se på den måde, at der er nogle spil, der kun bliver lavet, fordi de kan være eksklusive. Ja. Så på den front, så er der sådan et, enten bliver det lavet og eksklusiv, eller så bliver det bare slet ikke lavet. Men kan Microsoft er blevet lidt mere mod, at nu holder de PC og Xbox sammen, men... Det er også fordi, det er deres egen platform begge dele. Det er også det, ja. Men så vil der stadig være Sony og Nintendo ved siden af. Lad os hoppe tilbage til det, han skriver. Teknologisk set tror jeg, det største leap forward branchen mod tage ville være, hvis med sin ekstern grafikkort blev en ting.
For eksempel, så man kunne købe en docking station til sin bærbare, som tilføjede 1080 Ti til computerens ydeevne, når den var docket. Det findes også. Det er sådan en god idé, at der er faktisk nogen, der allerede har tænkt på det. Vi har faktisk lavet testet derhenne lidt. Vi har lavet et stream med dig, alt muligt. Wow. Det vidste jeg faktisk ikke. Men det, vi har faktisk været med i TV2 News med, hvor vi sad og spillede på det. Hold da kæft, hva'? Men ja, det er rigtig smart, og det tror jeg, det tror jeg også ville kunne blive til noget, fordi så det... Fuck, vi nåede det ikke igen! Vi er næsten... Vi når nu er vi over tid, så nu kan vi godt bare virkelig snakke igen. Nu tager vi bare en halv time ekstra. Nej, det gør vi ikke. Det er bare, at vi klippe det. Men det er en fed idé, fordi så er det sådan noget, så kan du bare tage... Ja, så tager man bare... Så har man den samme computer med rundt. Ja. Alle steder. Både når du er på farten, og når du er derhjemme, så kan du sætte den til, og så spiller du Minecraft på højeste indstillinger. Fordi du har sådan en ekstra grafik. Ja, Minecraft i 4K. Ja, i 4K. Så Spectre skriver, når jeg tænker på gaming, så tænker jeg stimulering af vores sanser for at få os til at reagere og trykke på en knap eller taste, bevæge en mus eller D-pad osv. Det mest åbenlyse er syns- og følesansen, og med tiden kom følesansen også med for vibrationer i controlleren, når man bliver ramt af noget, eller når dækkende på bilen med sig grebet vejen og lignende. Bla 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 bla. Det er en meget lang kommentar, det her. Men vær lige. Grundlæggende set, TLDR, han vil gerne bare have en måde til ligesom at kunne få sådan... blæst og duft med ind i det. Det med duft findes jo. Ja. Det har jeg fik jeg i år til at prøve. Der er også sådan en blæser, der kan få, der kan blæse varm luft på ind og sådan noget. Og kold luft. Det er jo smartere. Det findes, men har ikke så meget succes. Mok skriver, godt at se jer igen her et nyår. Den takker lige imod. En af de ting, der kunne være en ny, der kunne være en ny gaming tech, ville være, at man for eksempel kombinerede en stationær computer med en slags thin client, så formfaktoren og PC'en ikke var noget, man skulle tænke på. Og udvidelsesmuligheden kunne blive langt større, lidt ligesom når man gør med en NAS i dag, men stiller den ind i skab, og så supplerer den med storage. Hvor det tilsvarende kunne gøres med gaming power, bla bla bla. Han ved godt, der findes Nvidia streaming. Men hvis ikke fordi det var bygget oven på Windows, så giver det altså udfordringer for det at virke. Ja, altså, altså du svarer også lidt på det eget spørgsmål, det findes i teorien. For i teorien kan du sagtens bare smide en gaming computer ind i et skab, og så bare køre Steam på den. Ja. Og så kan du bruge en Steam Link, som så er gået ud af produktion, men det er så hvad der. Eller en, det virker stadig på alle computere, jo. Ja. Og det fungerer faktisk rimelig godt. Steam In-Home Streaming. Ja. Så du kan sidde og spille, du kan have en kæftig stationær et rum, så du spiller på din lille bitte bærbar i det andet rum. Du kan også streame spil fra din PlayStation eller din Xbox til din computer. Mm-hmm. Og så streame på den måde. Ja. Ja. Nå, men lad os rykke videre til konkurrence. Fordi sidste uge, der havde vi jo en konkurrence, hvor man... Det var mus, man kunne vinde. Ja, det er det. Man skulle næsten have haft det, så vi kunne vise det frem igen. Vi filmer det lidt tidligt den her gang, så derfor så finder vi ikke en vinder i dag. Ha! Vi skriver det i beskrivelsen hernede under, og så skriver vi også et svar til den kommentar, ved om det er på PigTV eller på YouTube. Så hold øje med siden efter, når det her program kommer op. Skal vi starte en konkurrence? Skal vi starte? Skal vi... Endnu en konkurrence? Ja, ja, det er faktisk det, jeg har klemt. Det er faktisk meningen, jeg har taget præmien med herover. Fuck. Skal vi gøre noget uhørt? Hvad for noget? Jeg håber lidt på, at den ligger sådan lige derovre. Ja, okay. Skal jeg... Nej, det tror jeg faktisk... Jeg er faktisk bange for, at den er kommet ned i vores lokale dernede. Så jeg gider ikke hente den. Nej, det går ikke. Nå, men den der nyhed. Jeg tager lige den der med nyhed med alligevel. Sozak! Du kan se, hvordan deres grafikkort blev lavet. Der er en YouTube inde på, eller en video inde på YouTube, der viser, hvordan de blev lavet. Og jeg synes bare, det var meget sjovt. Så det var bare lidt af. Ja, der er link til den i beskrivelsen. Prøv at se den, hvis I gerne vil se, hvordan man laver grafikkort. Hvis I har lyst til at prøve selv? Nej, det kan man ikke. Fuck. Ikke ved den der... Ikke ved den der attitude. Ja, det er det. så det var egentlig bare det. Og så konkurrencen, det bliver, at man kan vinde en SteelSeries... Hvad den hedder? Og hvad den hedder? Sådan en. Ja. Det er det, den hedder. QCK Prism. Hvad sagde du? QCK. Okay, det var det, han sagde. QCK Prism. QCK. QCK. Close Quarters. Quiz Combat Chris. Okay, ja. Det er det, det står. QCK. Og så kan I vinde en Honor 9-telefon. Det er lidt ligesom... Ej, så bliver det rigtig sjovt. Det er det også en... QCK. Ej, det har jeg ikke tænkt over før. Det skulle være sjovt. Det er sjovt, hva'? Ja, men der er den her, I kan se på skærmen lige nu. Den er flot. Der er RGB-lys i alt muligt. Som der skal være, det er klart. Ja, jeg kan faktisk ikke huske, hvad det koster.
Var du ikke lige inde på den? Jamen, det er fordi, at jeg var inde på den forkerte region. Så ej, det går jo ikke. Vi skal jo have den danske pris, ikke også? Den koster 75 euro, så den er faktisk okay spiffig. Den koster 560 kroner. Hmm. Så det er jo en musemåtte. Det er det bestemt. Nå, grunden, måden I vinder på, det er ved at bare at skrive en kommentar. Enten herinde på Pix TV eller på YouTube. Ja. Gerne have lidt på hjertet måske. Ja, en relevant kommentar. Ikke bare spam. Og så ses vi bare næste gang. Husk, at I kan se det på Pix TV, på YouTube-kanalen, eller på TV-kanalen, og også som podcast. Og på Spotify blandt andet. Og på Spotify, der kan man finde det som podcast. Og I kan, jeg har lige tjekket, I kan ikke blokere os. I kan blokere andre kunstnere, men ikke os. Det er rigtigt, fordi vi er ikke kunstnere. Man kan ikke blokere podcast. Og det er sådan lidt separat åbenbart, det er lidt sjovt. Ja. Man kan også finde os på iTunes. Mm-hmm. Og få op til flere podcast-services. Spreaker. Ja. Tak for i dag.